Kære kollegaer, tusind tak for en ualmindelig interessant morgen i jeres selskab. Udover at jeg var glad for at få lov til at fortælle jer om, hvad vi laver i Vestas, så var det også dybt inspirerende for mig at høre jeres erfaringer, ikke mindst om timeregistrering og kvalerne med at være CIO. Jeg er glad for, at jeg så i den her scene er CMO. Ydermere fandt jeg også stor inspiration i Krings indlæg omkring New Practice, dog mener jeg, at det er vigtigt, at vi først bliver i stand til at implementere best practice, men så snart vi har gjort det, så er der ingen tvivl om, vi bliver nødt til at bevæge os mod new practice. Jeg glæder mig til at træffe jer alle sammen igen i Krings netværk. Held og lykke med jeres opgaver, enten I CMOs eller CIOs.